Jørgens historie. Billedet viser en vej. På den ene side er der et rækværk, bag det er der grønne hække. En motorcykel passerer. Her kom jeg den 6. april om aftenen sammen med min mor og gik ind af denne indgang, fordi jeg skulle ind og være elev på det, der dengang hed Det Kongelige Blindeinstitut på Refsnæs. På et tidspunkt så skulle mor jo rejse hjem igen til Svendborg, og det foregik også herfra, hvor der kom en taxa og hentede hende. Og det var jo naturligvis en temmelig barsk afsked for en dreng på 7 år. Og jeg forsøgte da også at løbe efter taxaen herhen af Kystvejen, men på et tidspunkt måtte min mor sige til chaufføren, så kør så stærkt som du kan, så vi kan få det her overstået. Jørgen sidder foran en gul murstensbygning. Mine første indtryk var, at det var en meget lukket verden, jeg kom til. Jeg kan huske, at min mor for eksempel beskrev for mig, at det var omgivet af høje hække, som ligesom afskærmede fra den ydre verden. Nærbillede af Jørgens øjne. Sort-hvid fotos af legende børn overlapper hinanden. Et sort-hvid foto viser en flok drenge, der står på række i sorte shorts og med bare maver. De har gymnastik. Disciplinen her på stedet, den var dengang temmelig barsk. Det var den sikkert på kostskoler, men her oplevede jeg, at både blandt eleverne var der en ret hård selvdisciplin, og de voksne krævede også temmelig omgående lydighed. Vi boede på store sovesale, hvor vi sov op til en halv snes stykker i et rum, og der, hvor man havde den vildeste luksus, der var der kun 4. Så havde vi nogle legestuer, og så havde vi naturligvis det store område her, hvor vi virkelig kunne tumle os. Et sort-hvid foto viser 7 børn, der løber ned ad en sti. Vi havde ikke noget, der tilnærmelsesvis kan kaldes privatliv, fordi vi var så mange på stedet her. Vi var på det tidspunkt omkring 150 elever, og vi var jo altid på en eller anden måde under opsyn. Et sort-hvid foto viser en spisesal fyldt med børn. Jeg gjorde et enkelt forsøg på at stikke af sammen med 2 kammerater, men naturligvis nåede vi ikke ret langt hen ad landevejen, som løber lige herude, inden vi blev indhentet, og det blev naturligvis behørigt straffet med diverse slag af spanskrøret. Et sort-hvid foto viser en flok drenge, der står på række. De har uniform på. I 1944 der skete der det, at vi midt under sommerferien fik besked om, at vi ikke skulle møde til aftalt tid efter sommerferien. Og det viste sig så, at den ferie den blev udsat helt frem til efteråret 45, fordi tyskerne havde skulle bruge skolen dels til flygtninge og dels til andre formål. Der var jeg hjemme der godt og vel et år. Og det er et år, som jeg tænker tilbage på med stor glæde. Sort-hvid foto af Jørgen som teenager. I 1947-48, der skulle jeg op i 4. klasse, og der var det sådan, at på det tidspunkt så flyttede man fra afdelingen, hvor de små drenge og pigerne boede, så flyttede drengene til afdelingen for de store drenge, som hed Vestskolen. Og det var naturligvis skelsættende. Og ved samme lejlighed, der traf jeg en beslutning, som bestemt også kan siges at være skelsættende, nemlig at jeg
ville slå igen, hver gang der var nogen, der slog på mig. Og der var dengang meget med slagsmål eleverne imellem. De større elever holdt disciplin over de mindre elever, og hænderne sad også forholdsvis løse på de voksne. Min beslutning om at slå igen fik det resultat, at jeg naturligvis fik flere øretæver. Men den fik også det resultat, at jeg følte mere selvrespekt. Jeg lærte også, tror jeg, at det er vigtigt, at man ligesom tager ansvaret for sig selv, og at man er med til også at tage ansvar sammen med andre. Og jeg tror, at det blandt andet har medvirket til, at jeg gennem stort set hele mit liv har været aktiv tillidsmand i Dansk Blindesamfund og andre handicaporganisationer. Dansk Blindesamfund. www.dkblind.dk